En gang var jorden så stor. Kortene var ikke udfyldt, og videnskabsmændene mente, at jorden var centrum af universet. Men det ændrede sig. De opdagelsesrejsende udfyldte kortene, og videnskabsmændene fandt ud af, at jorden ikke var centrummet i universet. Og i virkeligheden er det jorden, der kredser om solen. Vi er blot en lille brik i universet. Jorden er vores eneste hjem, men vi er ved at ødelægge den. Alle taler om global opvarmning, naturkatastrofer og ekstreme vejrforhold. Men hvad er grunden til, at temperaturen er steget de sidste 100 år? Jo, du har sikkert hørt det før, men det var noget med drivhuseffekten at gøre. Solen ligger ca. 150 millioner kilometer væk fra os. Men alligevel sender den en enorm mængde af varme energi til jorden. Når solens stråler rammer atmosfæren, bliver nogle af dem reflekteret tilbage. De fleste trænger ind i jordens atmosfære og varmer kloden op. Men varmen kan ikke rigtig slippe ud igen. Forestil dig, at der ligger et tykt lag under jorden, hvor strålerne ikke kan bryde ud, men godt kan trænge igennem. Det er drivhuseffekten. CO2 er som en dyne, der holder på varmen. Jo mere CO2 der er i luften, desto varmere er det. CO2'en kan ikke slippe ud fra vores atmosfære. Men hvorfor er kloden så ikke fyldt med CO2 for længst? Jo, fordi planter har brug for CO2. Ligesom vi har brug for ilt. Planter producerer ilt ved at absorbere kuldioxid og udånder ilt. Men med et tank med, at vi fælder regnskovene, og der kommer flere og flere fabrikker, biler, busser, der alle sammen udleder CO2, bliver kloden varmere, og derfor ændrer klimaet sig. Der er en unaturlig balance i klimaet. Der kommer for meget CO2 i forhold til hvad vi kan skille os af med. Man hører hele tiden om orkaner, tsunamier, masser af regn, tørke og hungersnød. Ja, nogle steder i verdenen er der for tørt, og andre steder er der for vådt. Desto varmere det er, desto mere kraft og energi kan orkaner få, og derfor er de også lettere ved at opstå på åben hav. Hvis global opvarmning bliver ved, vil vi kun forlange flere større orkaner i Europa. Der er tørt nogle steder og vådt andre steder. Fordi havstrømmene ændrer sig, og dermed også vejret. Det er nødvendigt, at vi tager hånd om vores klode.